En tur med ambulancen kan have store konsekvenser for de mest sårbare og akutte patienter. Ifølge 4 forskellige ambulancereddere, som vi har interviewet i forbindelse med endnu event, er turen med ambulance både støjende og ujævn. Sirener og motorstøj kan have negativ virkning på patienter, som er traumatiserede og sårbare. De mange rystelser besværliggør reddernes arbejde og udgør en regulær fare for patienter med eksempelvis alvorlige brud, blødninger eller andre skader, som gør dem ekstra udsatte for stød og slag. Det er et problem, som kan løses med stabiliserede og lydisolerede borgerrum, som bevæger sig uafhængigt af resten af bilen. Her er vores bud på en løsning eksemplificeret ved den Steadicam-teknologi, som har inspireret til vores idé.